på plads og ro med to firekæder. Kræver noget at spille sig igennem. Falk, og der er Fischer helt fri. Fischer! Der er der altså sikker iskold i kulden. Victor Fischer. Det er altså stor, stor klasse. Den måde, han glider i på sine modstandere. Ja, det er super. Godt erobret af Seca. Victor Fischer kommer igennem. Victor Fischer, så ligger den selvfølgelig i netmaskerne. Jeg synes, de spiller alibi-forsvarsspil. Nede i Hobros forsvar. To mand, der ikke får taklet det her. Den her, den brænder han naturligvis ikke. 1-0 til FC København. Nej, det gør han ikke. Men han skal sende en stor tak til Seca, som her har læst spillet lynhurtigt igen.